Jamen, jeg glæder mig helt sindssygt. Jeg er altid frisk på en stor udfordring, og jeg ved, i dag bliver det en test, men det er jo lige nøjagtigt det, som vi også bliver testet i, når gruppespillene går i gang her om 14 dage, at vi skal være klar til at virkelig at gå ud over vores egen grænser, og den skal flyttes hele tiden. Jeg glæder mig virkelig meget til det, og fantastisk vejr, vi har fået i dag, så det bliver super. Det bliver udfordrende, men jeg tror også, det bliver sjovt. Det er i vores ånd og i min ånd, at vi en gang imellem kommer ud og ser hinanden i nogle andre sammenhænge og får styrket sammenholdet og ikke mindst får set hinanden, hvor vi kan udvide den her komfortzone. Og det er et stort mod, det kræves i dag, at jeg skal op på broen. Ja, det var en fantastisk oplevelse. Vi vidste jo ikke rigtig, hvad man skulle forvente. Men at komme derop og nyde den helt fantastiske udsigt, og så på en solrig dag, hvor vi så marsvinen og vi så sæl, og ja, vi fik bare Danmark at se på den smukkeste måde. Det var, det gjorde kæmpe indtryk, det vil jeg sige. Ja, det var super fedt. Altså, jeg troede inden jeg kom derop, at det ville være som at gå på en almindelig bro, sådan med samme udsigt, men det er jo noget helt andet, når man kommer op på toppen af broen og ser det deroppe fra. Det er noget, vi kan snakke om efterfølgende, og noget, som jeg ved, mange ligesom kan tage med, fordi der er nogen, der har flyttet grænser. Så vi lærer hinanden bedre at kende, og vi lærer os selv bedre at kende. Det var bare perfekt. Jamen, jeg tror på, at gode oplevelser, det binder folk sammen, og jeg er helt sikker på i dag, at vi er blevet en lille smule stærkere som gruppe og som team. Så samlet set, så tror jeg, at hver enkelt menneske, men også hele teamet har fået rigtig meget og brugbart med herfra i dag.